ekstraudsendelse. Et kæmpe plask blev tidligere i dag observeret af adskillige forbipasserende ved Lange Linje i København. Vi stiller om til vores udsendte medarbejder. Sten, kan du høre mig? Ja, højt og tydeligt. Udmærket, Sten. Kan du se noget derfra, hvor du står? Nej, ikke umiddelbart. Der er ingen ringe på vandet. Der er intet, der tyder på, at der har været et meteornedslag. Nu falder du ud igen, Georg. Jeg kan ikke høre dig. Men jeg får her et nyt telegram. Lad mig lige se. Og må jeg ikke lige få et glas vand? Tak. Ja. Ja, vi iler med en vigtig besked til både nye og gamle studerende på Danmarks Biblioteksskole. Det er vedrørende skolens filmklub BAMS. Denne jeres skole, sociale sværvægter, denne sammenholdende institution, der hver anden torsdag giver jer uforglemmelige oplevelser, er på banen igen. Jeg har den fornøjelse at meddele jer, at BAMS igen i år tilbyder gratis adgang, gratis popcorn og masser af gode film på det store lærred. Vi ses i mørke, og så tilbage til studiet. Det var, hvad vi havde om BAMS og vejret. Thank you.